Felix, det er fredag eftermiddag, og hvad er det lige, der sker? Jamen, det er et godt spørgsmål. Håret er ved at blive tæmmet, Søren. Det skal jo gøres, ikke? Ja, så det er så plus, at Svend er ved at forvandle alle mine bumser og huduregelmæssigheder til regelmæssigheder. Jeg er sådan set med andre ord ved at blive spartlet ud. Og hvordan skal han se ud, Svend? Han skal ligne en sund og ung Felix Smith. Det er altid udgangspunktet. Så det er en stor opgave. Ja. Og hvordan ser sådan eftermiddagen inden sådan et show ud for dig? Jamen, nu er der jo ikke så lang tid til der er generalprøve, så nu har jeg lige fået et manuskript, jeg lige går og øver mig lidt på med de sidste ændringer i, og så er det generalprøve, skal vi lige se, om det hele fungerer. Og så håber vi på, at det gør det, ikke? Og hvis ikke det gør, så er det noget rigtig lort. Og så kan vi snakkes ved igen om 3 timer. Men det tror jeg, det gør. Det ser flot ud. Og det første liveshow, det var jo i fredag, så hvordan gik det? Det synes jeg gik rigtig godt. Altså, der var faktisk ikke så mange fejl, og tingene rullede, og talenterne var gode, og alle gjorde det, de skulle, så det var en god fredag. Der er noget at leve op til, synes jeg faktisk, lidt i dag. Ja, hvad forventer du så af showet her? Jeg ved ikke, hvad. Nu er der jo en ny dommer på i dag. Det er jo lidt en uvant situation, ikke, med Sanne, men altså, jeg forventer mig, at det bliver et godt show, ligesom det plejer. Jamen, det glæder vi os til at se, og så må vi hellere lade Svend få fred til at ordne lokkerne. Ja, tak.